Hej og velkommen til. Det her er en video tutorial, hvor jeg vil vise dig, hvordan du kommer i gang med at lave dit eget Twinkonomi framework. Et Twinkonomi framework er et bibliotek til Twinkonomi, hvor du kan have dine egne JavaScript funktioner. Det kan være, at du har nogle controls, du vil arve og arbejde videre på dem. Det kan også være, at du har nogle controls, du vil bygge helt fra starten af. Og så er det utrolig nemt at dele de her biblioteker. Det her det vil blive en videoserie af forskellige videoer, hvor jeg vil vise dig, hvordan du kommer i gang med at lave et fedt bibliotek til Twinkonomi. Mit navn er Nikolaj, og lad os prøve at kigge på det. Det første jeg gør, det er at gå op under File, åbner et nyt projekt. Jeg scroller ned og finder, hvor Twinkonomi det begynder. Det kan jeg se her på de lyseblå ikoner, at det starter her. Så finder jeg, hvor framework-delen er. Der er tre typer af framework. Der er en, der er forberedt til TypeScript, og en, der er forberedt til JavaScript. Men i den her video, der vil jeg godt vise, hvordan man starter helt fra bunden. Så derfor tager jeg et empty. Trykker next. Nu beder den mig om at give projektet et navn. Det navn, man giver her, det er også det navn, biblioteket får til at starte. Man kan ændre navnet på biblioteket. Dog vil der være mange steder i projektet, der stadig peger hen på det gamle navn, og det kan give noget forvirring. Derfor er det nemt at give det rigtige navn til at starte med. Derfor siger vi tcomi.bldk.videolib. Jeg trykker create. Godt. Nu har vi åbnet vores framework. I den her video, der vil jeg vise, hvordan man arver en knap og arbejder videre på den. Og i det her tilfælde er det knappen fra Controls, biblioteket fra Twinkonomi. For at vi kan det, så skal vi kende til det her bibliotek i vores projekt. Det gør vi op under References, åbner Package, og højreklikker på den, og vælger Manage Lookup Packages. Herinde der finder vi så det bibliotek, vi vil bruge, og det ligger her. Og det installerer vi. Godt. Nu kender vores projekt til det her bibliotek. Nu skal vi fortælle vores projekt, at den skal ind i det her bibliotek. Derfor klikker vi på manifest-filen. Og den kigger allerede ind i framework-biblioteket. Derfor kopierer vi den her linje. Sætter et komma for at separere dem. Og fortæller Nugget ID på det bibliotek, vi lige har installeret. Det hedder Controls. Det vi skal nu, det er, at vi skal fortælle vores projekt, hvad den skal kigge efter inde i det her bibliotek. Og det gør vi ned i tsconfig-filen. Og vi kopierer den her linje. Sætter et komma for at separere dem. Fortæller, hvad er det for et bibliotek, den skal ind i, og det er controls. Der finder vi så vores knap hernede. Godt. Så nu kender vores projekt til, hvad det er for et bibliotek, den skal kigge efter, og den ved, hvad det er, den skal kigge efter inde i det her bibliotek. Vi gemmer lige vores projekt. Det næste, vi skal, det er, at vi skal fortælle, hvad det er for en control, vi vil bygge. Derfor højreklikker vi på vores framework-projekt. Trykker Add og New Item. Det vi kan nu, det er, at vi kan vælge, om vi vil lave framework control i JavaScript eller TypeScript. Personligt kan jeg lige arbejde i JavaScript, så derfor vælger jeg den. Og så skal vi give den et navn. Godt. Inherited. Det navn, vi giver den her, det er også det, den kommer til at hedde ude i toolboxen til at starte med. Det er muligt at ændre, og det kommer der en anden video på. Så gør Add. Godt. Vi kan se, at vores control, den er kommet ind her. Og der kommer nogle forskellige mapper og filer. Lad os bare kigge på dem. Den første mappe, den indeholder et ikon per default. Det ikon, der ligger herinde i, det er også det billede, der er ude for controlen i toolboxen. Det næste, der er, det er en schemafil. Og den her schema, der er det, man kan lave sin egen customized
datatype, hvis der man har nogen, som ikke er i TwinKademy endnu. Derefter kommer der noget tema. Så kommer der en JavaScript-fil. Det her, vi laver funktionaliteterne til vores control. Derefter kommer description-filen. Den kommer til lige om lidt. Derefter kommer der en CSS-fil og en HTML-fil. De to filer kommer vi ikke til at arbejde meget med i den her video. Vi går tilbage i description-filen. Og det første, vi skal, det er at fortælle, hvad er det for en base. For at vise, hvor at det er, jeg kender til, hvad basen hedder, derfor går jeg ind på InfoSys. Derefter TwinKit 3 Engineering, HMI Engineering, Framework, API Reference. Så kommer den første del, den TCHMI. Der var den lidt bredere. Så Controls, Backoff, CSMI button. Og det er derfor, jeg kender til min base. Det er CSMI, Controls, Backoff, CSMI button. Jeg kopierer den her linje. Går tilbage i mit projekt. Retter system til Backoff. Med linjen ind her. Godt. Description, det er det tooltip, der kommer frem, når man holder musemarkøren hen over kontrollen i toolboxen. Så vi giver den lige et simpel information omkring, hvad det er. Derefter så vil vi have, at størrelsen på vores knap har den samme størrelse som på den knap, vi arver. Og det sætter man op her i geometri. Bredden ved vi, det er 100 pixel, og højden ved vi er 50 pixel. Godt. Så var det, jeg sagde, at vi ville bruge den HTML, som kommer med knappen. Og derfor skal vi slette den linje, der er her. Det gør, at vi ikke længere refererer til den fil, der ligger her. Til sidst skal vi tage over i JavaScript-filen at arbejde. Over i JavaScript-filen skal vi også bruge den her linje. Derfor kopierer vi den. Går i JavaScript-filen. Fordi vi skal fortælle, hvad det er for en base, vi vil udvide. Den sætter vi ind her. Godt. I og med, at vi ikke vil arbejde med HTML'en og lave den selv, så skal de her linjer slettes. Godt. Nu er vi egentlig klar til at teste vores knap af, så derfor gemmer vi lige vores projekt. Laver en rebuild for at kontrollere det. For at teste den af, så tilføjer vi blot et normalt TwinKademy-projekt. Skåler ned og finder det. Vi kommer her. Trykker Next. Trykker Create. Godt. Normalt, når man skal bruge controls for biblioteker, så skal man installere en Nuget package. Men i og med, at vi ikke har lavet en Nuget package af vores bibliotek endnu, så kan man lave en reference mellem vores framework og vores TwinKademy-projekt. Og det gør man ved at højreklikke her, Add Reference. Klikker der her og OK. Når man har gjort det, så begynder den at arbejde. Normalt, når man har lavet ændringer i sit framework og skal teste den af, så er det, den gerne vil have, at man laver en reload. Det har vi gjort nu. Vi kan allerede se her, at vores bibliotek er kommet ind her på top. Vores knap er her. Så vi trækker den ind. Og vi kan se, at den ligner til forveksling, den knap, vi arver.
Og det var også det, den skulle ud over, der mangler noget tekst. Hvis du synes, du har lært noget af den her video og har lyst til at lære mere, så giv videoen en like. Og ellers abonner på vores kanal, fordi så ved vi, at du vil have mere. Tak fordi du så med. Vi ses.